Vi skal simpelthen ind og spille. Vi skal ind og spille med LMG, den er kommet tilbage. Wait, what? Og jeg ved, altså, hvad var det? Vi prøvede den i Unvaulted, hvor den... Der var en lort. Jamen, den har mindre skud, og den skadede mindre på bygninger, var det ikke sådan? Ja, og det skød langsommere. Skød den langsommere også? Ja. Åh. Oh. Okay, det lyder ikke godt. Sådan umiddelbart. Det skød langsommere end en gammel normal AI'er. Wait, what? Jeg kan ikke se nogen LMG. Du da. Nå, vi finder den. Trust. Åh! Yep. Oh! Men nu er det Rocky. Men hvor er skibet så henne? Der var væk. Det er væk. Det må da også være støttet ned et eller andet sted. Jeg kan ikke se det. Nej, det kan jeg heller ikke. Er det der? Plejer det at være der? Ja, det gør det vist. Gør det ikke? Jo. Eller hvad? Jo. Nej. Jo. Gør det? Jeg har ikke set det der før. Men det er din heller ikke et ski. Jo, det gør det da. Nå. Jo. Den er bare meget, der er bare mere... meget mere. Hvor er det, vi skulle lande den? Nå ja. Nu lander jeg lige her. Jeg tror, vi skulle... Nå. Nå, wait. Jeg tror, vi skulle Rocky. Nå. Det kunne, sagde jeg det. Jeg fik en LMG. Oh, nice. Nej. Ah, det lyder ikke godt. Men okay, det er skibet, der ligger her. Holy shit. Okay, så den er cirka halvdelen af de skud, den plejer, og så skyder den. Okay, ved du, vi skal ind. Damage 25, fire rate 7. Hvis man tænker på, hvor strong SMG'en stadig er, så er det faktisk voldsomt, at de har lavet en, der er så dårlig. Kom, vi skal ind. Oi, Kony. Get in. Kom, ind. Kæft, den er god. Okay, den er så god. Kæft, den er god. Holy shit. Værsgo. Tak. Den er så god. Ja, du kan få den der. Jeg har tre af dem nu. Ej, jeg kan godt have en shotgun. Bare lige en med skud. Det kan man godt lide. Det kan man godt have, uden det er noget galt i. Og så har vi to. Det er fint. Her kan man vote. Her kan man vote. Hvad fører? Please, boogie bomb. Please, boogie bomb. Nej. Altså, hvad? Så tager jeg nogle minis i det mindste. Jeg har voted på den anden. Ja, yeah, men den vinder jo ikke. Altså, det, hvorfor stemmer folk på... Folk, de er bare totalt antifon. Altså... Ja. Yeah. Og den er stadig god på afstand, kan jeg fortælle dig. Holy shit, altså den rammer alt. Skade. Stadig 26. På den her afstand, men den rammer bare alt det med det. Altså alt. Prøv at se, holy shit. Du rammer et skud, gør du ikke? Ja, det er sådan en AI, så det kan jeg egentlig ligge. Det er det selvfølgelig. Jeg gav ham 6 med shotgun, så ham faktisk 2. Kommer ned. Det er ikke en AI. Jo. Hvorfor er den blevet buffet, den her? Hvad for en? Men på 7, den har altid været voldsom. Nej, men den skyder der hurtigere, end den plejer. Ej, dog ikke. Prøv at skyde med den og se, at den nej, ikke nu har jeg den her. AMK7 ny. Ikke så meget ny. Nu ved du. Var det ham, der skyder efter dig? Jeg har dræbt 2. Jamen, det var 2. Bots stadig. Det er forskelligt. Hvorfor er det altid bots i første game? Altså sådan helt vildt mange. Prøv at skyde med den her og sige til mig, at den ikke skyder hurtigere. Prøv det. Gør den det? Det kan godt være. Det der plejer at være Mythic MV, ved der, Mythic MK. Nå. Skyder så hurtigt. Han er hvid, om den bager sig. Ja, det er ham den anden ikke. Han bruger splashes. Nice. Igen, det er ligesom om, at jeg er sister med den her. Gør jeg ikke en 19 ved på den anden? Hvor den? I luften bag det der træ der. Nå. No. Nå. Bag træet. 30 ved den. Jamen, jeg har bare... Altså, det er en ny med fik MK. Men det går over, de her lavet en fejl. Det går væk på 2 af dem. Et liv bomben ind i luften. Han der. Bare roligt. Først lag rammer. Nice. Roligt. Jeg ramte ikke. Jeg kan også se, at lige nu i hvert fald, hvor den der skyder så hurtigt, så kan jeg se, at den der er ret lort. Det er fornø. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg misser min ting. Jeg havde også set det. Han ramte meget godt. En kvækker mig. Nej, jeg smadrer ham ellers med den!
Han har også en. Så derfor han vandt. Det er MK-dag i dag. Nej, det er det ikke. Men det kan godt være, jeg skal have en også. Men det er kæmpe MK-dag. Hvad sker der for dem? Jeg prøver nu at tjekke lige Twitter. Jeg er noget på Twitter. Den eneste, der står, det er what the fuck. MK7 fra Nobis. Den lyder lidt som den her. Det lyder som et sådan. Det lyder som sådan en rumgun. Det lyder som sådan en nerfgun. Ja, lidt. Noget airsoft faktisk. Ja, det lyder ikke som ikke noget. Ja, det lyder. Ja, det lyder ikke som et våben. Altså en pistol lyder mere voldsomt. Ja, det gør den nemlig. Og det er også lige før, når der ikke er nogen skud i, og man bare går sådan her, og den siger kkk, så er det også næsten mere voldsomt. Det er altså lidt rip, at de har gjort så meget ved den, fordi hvis man tænker på, hvor god SMG'en er, så kunne den LMG til sagtens være, som den var før. Nå, hvor er du en gunstrøm i? Altså, hvor? Der var ikke flere guns oppe. Der er en bag dig. Flot. Kom indenfor. Den er altså bare bedre. Wait, what, du havde allerede pick. Ja, jeg nu bare ikke poppe det, fordi jeg skulle redde dig. Men tak. Hahaha. Jeg lige så kunne jeg da poppe op med mig selv, altså mor. Åh. God teams kammeratskab det der. Wait, hvor var vores ven blevet af? Wait. Nej, har de nerfet ham? Eller nej. Nej, what? Han var slet ikke bustet. Nej, overhovedet ikke. Det kan jeg simpelthen ikke forstå, hvorfor han skulle væk. Kom her. Det er jo lukkeren LMG, så hva? Han er et liv. Det er han ikke mere, for han er lige healet. Og der sidder også en anden... Kom her. Der sidder en eller anden oppe på et skilt. Ja, fuck det. Kæft, du bliver bare carried lige nu, hva? Det går vel. Oh. Tylon! Skal du blive? Jeg har ingen bag dig. Kan du lige komme herovre? Ja, det er dog. Jeg er dog. Ah, dårlig, en lang tid. Ah, det er lidt stramt her. En puls. Nej, jeg kunne bygge, men altså. Fucking no walls. Sådan nogle biler. Sej, hvorfor skal du være så dårlig? Altså... Jeg kan ikke gøre, for jeg bare bliver snipet. Nej, men hvad så med de to andre gange? anden gang var jeg dårlig. Første gang, der kom der en eller anden, som ikke kunne tage på. Ja. Jeg kunne godt bare bygge det, men altså... Sjovt ikke at gøre det. Spændende. Men kom du ikke ind? Men er vi ikke... Jeg er stadig ikke i Finding Next Match. Ah, men... Du er jo heller ikke til pæn brug. Jamen, okay. Super. Men der går en mand hernede. Nå, det er ham han der. Han har gået der længe. Han plejer at gå over omkring tanken. Nej. Åh. Sidst du spillede, der sagde du også, der går en mand hernede. Det var omkring tanken. Nej. Nå. Det var det her da. Nå, det kan være, at jeg skulle prøve at blive god. Det er sådan noget, der vil dårlig. Ved du hvad, Cylon? No balls. Jeg håber, at vi bliver snipe. What? Den er low. Kom, det er det, der skal den er low. 1 HP. Legit 1 HP, jeg bruger en pickaxe. Han. Din dog. Super. Går han herover? Han går hele vejen herfra derned. Okay. For jeg synes det nok også så om herover. Han kan bare godt lide at gå langt. Åbenbart ja. Og det går ind her. Og det er ham igen. Hvorfor går han så meget rundt? Men han er også herned. Ja. Så han er herop. Han kaster næse på mig. Det er han virkelig. Ej, det er uheldigt. Jeg ramte ellers mit flex, men så... Ej, det var mig, der var dårligt. Det vil jeg godt sige. Okay. Ja. Det var heldigt. Jeg lander shifty. Okay. Jeg lander bjørn. Okay, så skal jeg nok komme og redde dig om lidt. Der er sagde, vi lander bjørn. Jamen, så sagde du tiltet, og så tog vi på kompromis. Nej, der er niks. Det går ikke.
være med på virkel, og så skifter du. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sagde shift, og så sagde... Hvorfor lander der... Ja. Hvorfor lander der så mange hold i shift? Bare gør, hvad jeg sagde, og land her, som jeg hele tiden sagt, jeg at... Jeg håber lige ud af what? Nej, du skal tro på... Nej. For de er bare totalt antifon her, altså... Hvad? Jamen, det er en lastbil. Er der ikke nogen, der lige... Er vi venner nu? Er vi venner? Okay. Derfor venner, Sarnan. Se. Nu giver jeg dem kills. Har du fået ven? Jeg har fået en ven. Og sådan! Det er slet ikke teamings, det her. Nu skal vi lige få ham på dig. Du har ham! Først! Sådan! Han er bedre team end dig, ham, Sarnan. Og det er... Mate, jeg tror vi er på hold. Nu kan du ikke bare gå imod mig. What? Altså, hvad? Det er igen, Sejlern. Det er bare, altså... Men altså, jeg kom fatter herop. Det ikke. Kom her, kom. Nej, jeg gider ikke. Jeg er til intet. Nix. Altså, hvorfor er der også... Der er jo 1000 hold med ligegyldigt, hvor vi lander. Ja. Det er ligegyldigt hvad, altså. Der burde jo ikke lande folk her. Nej. Men der er en LMG. Destrueret, ja. Der er en crack. Han er død. Okay, der kommer bag. Der kommer også nogen her. Okay, byg her! Nej, der er nogen skud på i siden. Jeg kan heller ikke bygge, altså. Fuck nu af. Kommer han af i mig. Ja, jeg kommer over til dig. Jeg kommer over til dig. Jeg blev sniped, altså. Hvad? Der er gang i, vil jeg sige. Ja. Vi kommer der, og kommer der andre hold. Yep. Det er så lækkert. Hvorfor er der 30 hold nede ved Jones? Ja, det er faktisk lidt voldsomt. Jeg fatter det ikke. Hvad sker der? Altså, hvad er der foko? Hvad fanden er der? Jamen, jeg gider ikke, altså. Hvad fanden sker der? Og så skal jeg ikke gøre til et eller andet. Ja. Ja, det er også surligt. Fucking bullshit, så tager jeg også bare det med. Toxic. Fucking lort. Der må du skyde ild, er det jeg? Jeg også. Cracker. Ja, så sidder en nede på rampen. Ja. Ja, folk de keder sig virkelig i det spil her. Er klar? Ja. Jeg sidder på rampen. Er I klar? Bare gem, kom, har du armor walls? Ja. Der er lidt mere om byvej. Nej, det er faktisk rent nok, når han er sådan dyb. Han skal ikke tro, han kan få det bort der. Nej, det er rent nok. Jeg forstår virkelig ikke folk, der bare... Altså, hvad får de ud af at sidde her og vente? Jeg forstår det simpelthen ikke. Ja, det er meget. Jeg forstår, at man godt lige sidder og venter måske bare lidt minutsen i starten, om folk må få det bort. Men de bliver siddende indtil... Altså... Ja, det er det. Det er det, jeg ikke forstår. I see him. Ram 100. Nice. Oppe. Okay. 110 eller 120 ram. Han er da lidt af en gamer, ham her. I know. LMG! Hvid. LMG! Nå. Nice. Han sad bare på tanket i zonen. Og håber på, at vi vil gå. Ej, vi skulle næsten bare gå ud, og så se, hvad han vil gøre med alle de armor walls. 180. Jamen, der står og kigger på dig herovre. Det er så ærgerligt, man ikke one-shotter. Jamen, på drøj over. Ja, tak. Han er løbet, så er jeg løbet. Han er fandme løbet. Han har 1 HP, han er healet. Ja, han er nok. Hey! LMG power! Heal så vældig bad, man. nice. Jeg håber, der var længere ned med min næve.
Nej. Okay, tak. Ja, det går lige. Ja, den er god. Jeg vil sige. Ja, det er overhovedet ikke, fordi det går ud af mig nu, det her. Det er så fedt. Men der sidder en herovre. Ja, der er to mand på mig nu, fordi du sender mig i hovedet på dem her. Jeg kommer herinde. Hej, velkommen til igen. Jo. Nej, jeg er i flammer, Walls. Gå væk. Sejleren, det er din skyld, det her. Sejleren. Nu kommer den her også. Eller prøver på det. I får sikkert væggen for Stryer. Nej. Er det bare en, man ikke skal... Ja. Fuck, den gør dårlig damage. Eller den rammer ikke, det med det. Der er en mere noget. Nej. Der er fucking tre! Ja, det er ikke så fedt. Det vil jeg ikke rette i. Det er faktisk rigtig ufedt. Ja, det er faktisk... Jeg gider ikke mere, altså. Hvorfor kan man ikke bygge i dem? Det vidste jeg ikke, man kan ikke kunne. Fuck, det er stillet. Ja, hvorfor kan man ikke bygge i dem? Det er da irriterende. Folk er nogle små svedere. Ja. Det er fordi, du bruger LMG. Ja, vinder vi ikke. Oh my god. What? Ej, folk, de er så... Jamen, så... Det var helt nybygget. Han læser ham den ene. Der kommer et hold mere. Ja, den er ikke god. Det vil jeg sige. Jeg står bare og holder et bund på en med en LMG. Han er inde i hovedet på mig. Og han når en nakken med en autoshotgun. Den er virkelig, virkelig skidt. Det er uheldigt. Nå, det kan man ikke. Nå, nu går man kunne slide. Er du okay? Det er også for meget snart. Nu stopper det. Jeg popper begge, ja. Okay. Der er også nogen oppe på Zipline oppe bag dem. Nå, der er jeg sige. Men heavy sniper. Ja, vi skal videre ind. Der står to. Jeg er ikke nødt til. Er vi ikke ind her? Jo. Der er en, der jumper. Der er en, der bliver sniper. Nice. Hvad er jeg? Du er cracket. Ned på dig. Stå. Nice. Det var det vigtigt, at det ikke også er sniper. Ja. Jeg vil ikke have LMG. Er ned, ned. Næsten cracket. Boxer. Cracket. Stå. Holy shit. Det var godt nok betydet, at det ikke var os, der blev cracket af dem der. Ja. Jeg tænker, at jeg prøver at tage ud igen. Han er 1 gen. Jamen, fodboldskin lidt, smule. Jeg har stadig pisse lov. Nå, nice. Det er to andre der tilbage. Dem, der var low for. Kan du lige med nogle splashes? Håber bare begge. I får da lavet nogle bokse, dem her. Det må man da sige. Han er på at komme. Han er på. Oh, big damage på den ene. Han er førbet på den. Han er førbet om det over for dig. Jeg er mere træt end det. Der kommer to på dig. To på dig. Der kommer op der. Den ene er... Ja. Ja, den ene er op. Sådan halv. Min bror, ja. Ja, den ene har en ny shotgun. Han har nok en. Nice. Den her pack. Go, let's go. Kæft, de var kedelige. Nå, okay, vi fandt løsningen. Det hedder ikke bruge LMG. Ja. Fuck, hvor dårligt. Og hold så langt, ikke for træer. Ja, åbenbart også. Jeg vidste ikke, det var en ting, at det var sådan... Nej, men det var lige sådan, de kom. Jamen, hvis de står op, så kan man da godt skyde bygge omkring den, kan man ikke? Jo, det kommer vist lækker med. De smadrer jo også på den. Ja, det vidste jeg godt, men jeg tænkte, hvis de lå stille, så tænkte jeg godt, man kunne bygge omkring den. Sådan var det ikke.